Vi er seje. Ja, vi er totalt seje. Og hvis du ikke kan lide det, så... Se, det er blevet malet. Eller jeg tror, jeg er på både fødderne. Ui, bi, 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 ui. Ej, hallo, vi har et drivhus. Ej, ja, vi har et drivhus. Og et drivhus. Vi går til drivhuset. Nej. Hvad er det nu, han siger? Ej, jeg kan ikke finde ud af det. Kom, vi går. Planter ud over det. I plante 2. Oh. Og så stod den her i planteriget. Der er ved at komme ind, nu. Au. De er sure. Puha. Kom nu, gå. Vi skal finde ponyerne. Den vej. Den der vej. Jeg føler også, jeg kan Kan I se lige deroppe? Jeg føler også, jeg kan genkende stien lidt. Jeg er bare en lille smule. Jeg filmer. Nu er det Nana, der filmer. Nu er det nemt. Se, der er det der hus. Det er det der. Det er det der hus. Det er det uhyggelige hus, der spiser børn, som ikke kan få tæt på. Nå, så går det igen. Nej. Det er den der sværdagsgrin. Det er noget. Hallo, har I stadigvæk den der farlige? Hvad for en? Hesten? Ja. Ej, nu har jeg en mørk. Jeg kan ikke se, hvor lækker jeg er. Nej, det var for sjov. Jeg synes i hvert fald ikke, jeg er lækker. Hold den her. Det er meget Er I klar? Er I klar? Okay. Jeg kan ikke lide, når du gør det der. Ej, hallo, der er også stød i. Jeg var helt vådt over det hele. Okay, du åbner lige for mig, fordi jeg har den her kamera. Jeg lader lige til spot der. Okay, det er ikke sådan, jeg List. Og du har aldrig nogensinde skrækt mig. Jeg tænker lige, hvad? Er det galt? Hallo, hesteponyer, hvor er I? Den vej. De gider os ikke, Nana. De tror, de skal til at ride. Nå, så fik de det der græs sidste gang. Kan du huske det? Cute. Kan du lugte det? Nej, jeg er snottet. Ja. Det var de bedre. Kan du huske det? Der, lige for lidt siden. Der var det der skete det der lige. Kan du huske det? Det var bare tider, det var. Hej. Hallo. Film, jeg får den i hånden, det her. Okay, nu går vi. Vi er ikke useriøse, eller? Vi lader som om vi ikke er det. Hvad er de? At vi ikke er useriøse. Nej, ja, vi er helt seriøse. Vi er fuldstændig seriøse, det er vi faktisk. Helt seriøse. Se, der er en lille blomst. Ja, det er sådan en lille blomst. Og så er der sådan en gul og hvid blomst. Gul og hvid blomst. Det står der i hvert fald i bøgerne. Og en lige så lille blomst derovre, hvis man kigger der. Er du sikker på, at det er en lige så lille blomst? Den er lige så lille! Du skal ikke holde det sådan der. Ja, det er rigtigt. Så går vi. Ja, vi er inde i en farlig skov. Der kan godt bo en heks herinde. Heks. Ej, vi sætter den lige på pause. Vi gik ud igen, for der var noget meget uhyggeligt herinde. Der var en heks. Men de er der nu. Jeg ved, de er der nu. Jeg kan bare mærke det i hjertet. Ja, det er også hovedsport. De er der ikke. Hov, eller det der sko. De er der sgu da hele tiden. Fødder med hestesål. Plante. Er det en kasse? Nej. Det er næsten her. En kasse? Det hedder jo kokasse. Ja. Ej, træ. Hej. Cute. Lasse. Nej, han siger, den er hjørnet. Han siger,
godt, vi skal synge. Du døveste. Hey, hvad var det nu, vi sang med Anders i dag? Nej, det var det der med... Lyske trække. Der er hestene. Ej, nu holder jeg den forkert. Jyske knejle. Ej, der kommer en løbende. Nu skal vi sejre. Hvem er der farlig? Det er den der, men den er ikke farlig mere. Bønder, tømrer, jyske knejle. Nu skal vi sejre i grevens fejde. Nu holder du hånden. Nu skal du holde den. Det var helt... Vi drejer lige rundt der, så det. Den kommer hen til os. Det er en pony. Ja. Der er solnedgang. Var det kun pænt? Ej. Vi skal ride, egentlig. Det burde vi gøre. Nej, for den der, den er blevet sådan helt tynd. Den kan kolde sådan lidt. Kan du kolde til mere, Mulle? Kan du ikke kolde til mere, Mulle? Du er bare sådan en hest. Kan du ikke kolde til mere, Ej, du skal ikke spise mit hår. Nej. Hej, Tigger. Hov. Kan du stå og skide? Jeg glemmer heller film. Ej, hold op. Det gør jeg ind. Ej, der er en å hernede, der kan vi sætte os. Jamen, så skal du vente på mig, der var godt. Så du kan se, det er også hestelort. Nå, det hele. Hestekasser. Det er faktisk hestekasser, det der. Signe, den her video, når du er sted hen i morgen. Ja. Ej. Ej. Prøv at se, om man kan falde. Der fløj noget ind i mit. Use your words. Nå, det har du gjort. Der er sådan en dyr, der fløj ind i mit hoved. Det kender jeg godt. Kender det alt for godt. Se en klam søg. Ej, Kom. nej. Sig det selv, så bare. Så, nej, kend dig nu lige og flyt dig. Der står den godt. Jeg skal mærke det. Nej, se det. Se, så kan vi sidde og snakke. Jamen, jeg kan ikke lide det med min bukser. Okay, jeg kan det godt lide det. Jeg skal have brudt, nej. Din hånd er der lige. Okay, jeg skal krydde. Men min mave er lige. Dine knogler. Ej, har jeg også? Ryk lige, jeg vil også sidde her. Jamen, jeg sidder fint. Jeg rykker lige, jeg også sidder. Jamen, jeg sidder fint. Au. Min knogler. Au, det er faktisk ondt. Den numse, dine hånd er lige ved at bore ind i den der. Altså, kan man se mig, for ellers så skal den ikke stå der. Jeg er lalleglad. Det er det der tyggegummi, der gør det. Det er det, jeg siger. Det gør en hyper. Ja, men mit hår sidder ikke så godt, kan jeg mærke. Fordi jeg får den der ned i hovedet. Prøv at se, hvor dumt det vil se, hvis jeg gør sådan. Der skal jeg også briller. Det er til at lette den. Ej, det er mig. Ej, snegle. Nej, det er mig, der snegle. Du skal finde på noget andet. Hugorm. Det der fedt. Jo, jeg gør. Det var det snegle. Du skal finde på noget andet. Hugorm. Ja, okay, jeg siger snegle. Hugorm. Ja. Den er god. Ej, det er sådan noget. Det lød så det. Eller ned her. Det er en slange, det der. Ej, det er en flygt fra et telt. Ja, det er en flygt fra en telt. Nej, det er en sten. Ja, det er en flygt fra en telt. Nej, flygt sgu da. Se, det er flygt. Det er plasket. Hvad skal der, hvis vi kaster blad? Nu må den komme på en dag til. Hallo, er der nogen, der ved, hvordan man ser til? N-J-Ø-H. Det er mig, der har det er njø. Så er der også T. Nej, fordi du skal jo bare sige, du skal jo bare lægge ekstra tryk på nø, som om du er bøsse eller sådan noget. Ja. Det var i godt mennesker. Ej. Okay, cool. Ej, Danny cool. Danny cool. Yeah! Der var noget fræk derinde. Ja, det kunne jeg godt mærke. Der er en helt skov fyldt med laver. Laver?
Nå jo. Ej, jeg Er det ikke Scary Movie, hvor der kommer flagermus Ej, jeg op? vil gerne have et 7. Ja. Ej. Ej, du, jeg vil gerne have et 7. Ej, nej. Det håber jeg da ikke for dig. Nej, ikke et 7, et sut. Nå ja, Ej, du må ikke få et sut. Et sut? det håber jeg ikke for dig. Hvad sagde han det? Ja, det siger han altid. Nå, okay. Det var sådan en fornemmelse. Ej, hvor nemmelse. Det fik jeg godt. Også Emma. Ej. Ej, hør lige det. Ej, vi sætter noget altså lige stop, fordi... Nej, det skal lige se os. Man kan sgu godt det. Skal vi ikke lige sige sødt farvel? Sødt farvel. Nej, det hedder pænt farvel. Pænt farvel, så kommer den der Kaj Andrea. Kaj Andrea. Hej. Pænt farvel. Hej. Er det nu, jeg skal stoppe? Aha.